Ja, goddag Toge. Du snakker med Victor Bang inden for The Voice. Ja, goddag Toge. Ser du, jeg har været lidt inde og kigge på Toyotas side, og jeg kan se, at du har skrevet en super historie om dine oplevelser med et bil, der var fuld. Kan det passe? Super, nu skal du lige høre. Er det sådan, at jeg eventuelt kan ringe op til dig om 5 minutters tid efter den her samtale, og så skal du så fortælle din historie i radioen, og derefter er du med i konkurrencen om en Toyota Aygo i en uge til at starte med, og hvis du går videre til finalen, så kan du vinde en, der bliver din for evigt. Er du klar til det, Toge? Okay, jamen du skal lige høre, du må gerne have radioen tændt, men du skal være inde i et rum inde ved siden af, fordi ellers så kommer der en skrækkelyd, det tror jeg, du kender til. Okay, jamen ved du hvad, du bliver ringet om 5 minutter. Er det din? Det er godt, Toge. Hej hej. Ja, goddag Toge, du snakker med Victor Bang inden for The Voice. Goddag, hvad render du rundt og laver lige nu? Okay, altså igen ligesom i din historie jo. Okay, Toge, det lyder dejligt. Jamen, nu skal du høre, det er jo simpelthen fordi, du har skrevet en fantastisk historie, som vi gerne vil høre. Så er det en, du har lyst til at dele med os andre? Det lyder godt. Nej. Og så du vidste godt, du havde gjort noget lort? Så du vidste godt, du havde gjort noget lort, så? Ja. Okay, Toge. Må du så stadig gerne nogle biler i dag? Det må du gerne. Nå, for fanden. Ved du hvad, Toge? Vi siger mange tak for din historie, og vi har faktisk her på redaktionen besluttet, at din historie er så god, at du har vundet bilen i en uge. Ja, men Toge, nu skal du lige høre. Nu skal du lige høre. For at det her bliver endegyldigt din i en uge, så skal du altså svare rigtigt på det her spørgsmål. Er du klar? Ja, nu skal du høre. Hvad er det dyreste dyr i skoven? Det er meget sjovt det her, Toge. Men det er faktisk ikke så svært. Hvad er det dyreste dyr i skoven? Er det A? Ja, er det A? En leopard? Det er en af vores seere, der har fundet på det her. Det er mega sjovt. Er det B? En kronhjort? Eller er det C? Et rådyr? Det er fuldstændig rigtigt! Du har vundet! Tillykke med det, Toge! Tillykke med det! Hvad vil du bruge bilen til nu? Hvad vil du bruge bilen til? Er det rigtigt? Du havde ikke engang selv kørekort. Jeg tror, der er en god chance for at vinde den her endegyldigt. Men ved du hvad? Vi ringer op til dig om nogle minutter, og så får vi lige aftalt det hele. Og tillykke med det, Toge. Ja, det er i orden. Hej hej.